hensigten med det, du havde? Sådan, at man skal være et sted klokken 10, og man så står sådan op i rimelig god tid, så kan man nå sådan noget. Ja. Der er jo aldrig på noget. Nogle gange har jeg sådan en lille smule på. Og du har lidt mascara og sådan noget på, ikke? Det er sjældent, jo. Ja. Det synes jeg da også var på nogle gange hernede i vuggestuen, Det har ikke? jeg også. Det er hvis dagen den lykkes. Så har du stadig mascara på, ja. Du har da også noget på i dag, ikke? Har du? Jeg var làm gì đây? Okay. Der er jeg løbet. Hvad er det der? Så vil det alligevel smelte og rende. Ej, det gider jeg så godt nok ikke at løbe ud. Jeg har Hvordan godt I nok købt dag, nogle hả? store løbetøj. Har Du har brugt det for... prøvet det? Nej, ikke nu. Ej, Nu du venter skal jeg til. ikke starte med at løbe helt derude. Se, Ej, hvordan jeg kravler rundt. Nej, det gør jeg heller ikke med det. Er du da gal, mand, så vil jeg jo slet ikke kunne overleve at være herude bagefter. Start med at løbe rundt om Fakta. Ja, jeg har sådan en lille rute på... Den er sådan 3 kilometer eller sådan noget Nej, lignende. det skal du da ikke starte med. Det er da for Det meget. ved jeg godt. Ngọc ơi. Men så kan jeg måske nå Cái là gì halvvejs, đây? så kan jeg gå resten af vejen, ikke? Ja. Det kunne man jo gøre. Jeg har fået en bog om, hvordan man skal løbe, og jeg har fået ham jeg købte af, så fik jeg videre at gå ind på internettet en bestemt side, hvordan jeg skulle. Er vi om,